Hej og velkommen til en video, hvor at jeg derude skal stemme omkring, hvilket hold jeg skal tage til min FIFA 14 kamp. Skal det være Atletico Madrid, AS Roma, et tysk hold, skal jo selv vælge lidt det skal være, eller Real Madrid. Det er op til jer derude, så skriv i kommentarfeltet, og så vil jeg vende tilbage efter, at jeg har fået en masse gode kommentarer på, hvilket hold jeg skal tage. Så ja, om ikke andet, vi ses snart igen.